I Danmark er jeg født, der har jeg hjemme. Der har jeg råd, der fra min verden går. Jeg hedder Amalie. Jeg bliver 23 i næste uge. Og jeg studerer linguistik på Københavns Universitet. Jeg kommer fra København. Og i min fritid, der læser jeg rigtig meget fantasy. Jeg synger, jeg spiller teater, laver teater. Jeg har en kæreste, hvor jeg hader at sleve, så der tager jeg også hen en del. Jeg spiller Dungeons and Dragons. Sådan lidt inspireret af det her fantasy. Du skal tænke Tolkien. Du skal tænke noget Brandon Sanderson gerne. Det er mega fedt. Jeg elsker Critical Role. Du danske sprog, du er min moders så Jeg tror egentlig ikke, jeg taler dialekt. Det er ikke min oplevelse, at jeg taler dialekt. For alle forstår jo, hvad jeg siger og jeg kan godt have en lille bitte forskel, men jeg oplever jo, at måden jeg taler på, det er jo fuldstændig normalt. Det er jo standard. Det er meget bredt. Man kommer fra Jylland, man kommer fra Fyn, eller man kommer fra Sjælland. Det er meget sjældent, at der er nogen, der kommenterer på, hvordan jeg taler. Og hvis det er, så er det næsten aldrig mine jævnaldrende. Det er altid folk, der er ældre end mig, eller kommer fra en anden social gruppe, end jeg gør. Men det er jo svært at sige, fordi jeg tror virkelig, at jeg kommer fra status quo. Altså jeg er det, som man tænker ristdansk øh, til en vis grad. Ikke? Øh. Måske nogle gange bliver der kommenteret på, at jeg har rigtig meget stop. Æg eller is eller mere. Jeg har de her meget brede lyde. Øh, flere. Det, det kommer der kommentarer på, og det er ikke pænt når, folk kommer til at det. Det synes de lyder grimt. Men det er ret sjældent. Øhm, og jeg kan høre, at langt de fleste omkring mig snakker på præcis samme måde. Jeg synes, der bliver kørt med klatten, når man er københavner, og det er absolut noget, jeg prøver at søge væk fra. Jeg har det så meget bedre med folk, der ikke kommer fra København. Der er mere ro på. Københavnerne har bare den her idé om, at de er de fedeste mennesker i verden, og jeg kan godt blive lidt træt af det. Men det er også sjovt, fordi det er slet ikke alle steder. Altså sådan nogle rigtige Amager-typer, De er også lidt mere loose. De, er ikke, de peger ikke fingre. Men nogle af dem der, der er vokset op på, på Nørrebro. Eller lidt uden for København. Altså kommer fra sådan Tårnby, eller øh, ude mod Kastrup, eller Hellerup, for den sags skyld. Øh, de er lidt strenge. Og jeg synes ikke, det er fedt de har et, et selvværd, der siger bare to. Kan man roligt sige. Det eneste sted, hvor jeg med jævne mellemrum støder på folk med dialekt i de slå, det er i genbrugsbutikkerne. For det er jo de ældre damer, der står og er frivillige der. Og de taler dialekt, og de taler rigtig dialekt. Det er sådan lidt intimiderende, for jeg kan ikke forstå, hvad de siger. Og jeg går ud fra, at de kan høre, at jeg er københavner nogle gange, og det er lidt pinligt, men nogle gange, så prøver jeg at sådan blødgøre min dialekt, for ikke at virke for københavnsk. For ligesom at vise, hey, jeg er også en af jer. Og det er jo fjollet, og det er også en lille smule nedsættende over for dem. Men, men det er sådan en måde, man lige kan tage toppen af det på. Og nogle gange gør man det, uden at tænke over det. Jeg oplever meget lidt at dialekter bliver repræsenteret i medier. Og hvis de bliver repræsenteret, så er det i sådan nogle historiereportager. Så er det, fordi det handler om 1864, og man skal have nogle, øh, nogle gave drenge fra Sønderjylland. Så har man dialekt, men, men ud over det, så bemærker jeg det ikke. Jeg tror, dialekterne forsvinder. Jeg tror, vi langsomt kommer til at få færre og færre af de dialekter, vi kender. Men jeg tror, noget af det, vi får til gengæld, er for eksempel bedre engelskundskaber. Fordi at pludselig skal du ikke have sønderjysk og så ristdansk. Så har du bare ristdansk og så engelsk. Og det er et meget, meget øh, uvidenskabeligt, øh, meget uvidenskabeligt teori, jeg kommer med her. Men, men, jeg er som udgangspunkt ikke fan af at sige, at vi kommer til at miste noget. Jeg tror ikke, at mennesket bevæger sig i en retning, hvor vi bliver kulturelt fattigere, eller at sprog bliver fattigere. Jeg tror, at de udvikler sig, og de ændrer sig. Så vi mister måske dialekterne, så tror jeg, vi bliver bedre til noget andet. Det kan være, at vi får stærkere sociolægter, og måske kan det endda udvikle sig til dialekter igen på et senere tidspunkt. Fordi vi er jo hele tiden i en udvikling. Verden ændrer sig, vores måde at være sammen på ændrer sig. Lige nu bliver vi enormt globale. Det kan være, at vi begynder at få folk, der får ord fra japansk eller fra fransk, kinesisk, engelsk nok i rigtig høj grad. Så jeg tror, vi bevæger os over mod noget andet. Og så ryger dialekterne. Men jeg tror stadigvæk, vi kommer til at have personligheden i det. Vi kommer stadigvæk til at have særlige ord, som bliver brugt meget i visse områder. Eller formuleringer, der bliver brugt i visse områder. Og det er der mindst lige så godt. I sidste ende er det vigtigste jo bare, at vi kan udtrykke os på en måde, der er vores egen, og som er kreativ, og som er dansk, øh, som, som kan være noget, vi har til fælles, og som vi kan kommunikere med. Vi tager rigtig mange ord fra engelsk ind i dansk lige nu, og det gør, at dansk ændrer sig. Men det er jo ikke en ny ting, at vi låner. Det er jo ikke særlig mange år siden, at man alle lærte tysk, og at tyske ord blev indlånt til højre og venstre. Hvis vi går nogle hundrede år tilbage i tiden, så var der jo ikke nogen af den adelige klasse, som snakkede dansk. De snakkede alt sammen fransk eller tysk. De kunne latin, de kunne græsk. Låner jo ikke noget nyt. Og det er lige før, jeg vil sige, jeg tror heller ikke, at vi låner flere ord, end vi har gjort tidligere. Nu er det bare engelsk, som er hovedet øh, Hovedportalen derfra, hvor vi får vores ord, og tidligere har der været fransk og tysk.